Hej, jeg hedder Arne Thomsen, jeg er indehaver af Have- og Landskabsarkitektfirmaet AT. Jeg beskæftiger mig primært med tegning, projektering og design af haver og grønne anlæg. Det er lige fra mindre privathaver til større anlæg ved landejendomme, virksomheder, skoler og institutioner. Jeg har en livslang erfaring med anlægning, projektering og design til den grønne sektor, og her er jeg de seneste 15 år som selvstændig have- og landskabsarkitekt. Jeg synes, det er et utroligt spændende job som arkitekt at være med til at designe og idéudvikle i fremtidige haver og grønne uderum. Og et tegningsprojekt er ikke kun nogle streger på et stykke papir, men det er derimod gennemtænkte, langtidssikrede løsninger for udearealerne, som også holder 10, 15, 20 år ude i fremtiden, og hvor der er lagt rigtig stor vægt på helhed, harmoni og nem vedligeholdelse. Tag på en inspirationstur her på hjemmesiden, hvor jeg har samlet et lille udpluk af de opgaver, jeg har lavet gennem tiderne, og I er meget velkommen til at ringe til mig for at snakke omkring, hvordan vi kommer videre med netop jeres projekt.